Okay, så nu har jeg så tænkt mig lige hurtigt at introducere min roomie, min nye amerikanske veninde, og så Ida, som også er her i Chile. Vi er lige blevet indlogeret på sådan et sødt lille hotel tæt ved en rigtig, rigtig flot vandfald, som skulle være ret kendt, og det vil Emilie så præsentere. Hej, jeg er også Emilies roomie, og det her det er så vores værelsesudsigt ud til Salto de Laja, og Laja det betyder vandfald, og det er en nationalpark med lajas med vandfald, så det lyder rigtig dejligt om natten, når man skal sove. Så, men Meget det er smukt. så her, vi bor. Ja. Og kan I lige se værelset lidt? Meget roligt. Allerede begyndt at rode. Okay, can you introduce yourself? Hello, This is my new friend from America. I'm Yolani. Yeah, Where are you going to live? I'm going to live in Linares, close to where Ida is going to live, and I'm very excited. Ida, kan du lige hurtigt sige, hvad vi har lavet de seneste par dage? Vi har fløjet lang tid, og så mellemlandet i Paris og vi ventede i Santiago et par timer på, at vi skulle blive hentet. Altså en hel masse mennesker, som kommer ganske enkelt. Det er sådan ret dejligt. Okay, kan du så holde, mens jeg lige snakker til? Okay, så nu har jeg fået fortalt, vil jeg lige fortælle lidt mere om, hvad vi har lavet de seneste par dage. Da vi ankom i Santiago, mødtes vi med de andre amerikanere og tyskere, så det er kun danske amerikanere og tyskere, som skal bo i det her distrikt. Fordi det er et nyt distrikt åbenbart. Og vi blev så kørt herhen, og det tog cirka 2 timer at komme på værelser. Og så bor jeg så på værelsen med Emilie, som optager nu, og som I lige har set. Og det er super hyggeligt, alle er super søde, og der er mange forskellige typer. Så ja, det er ret let at snakke med alle. Alle er sådan spændte, og sådan, alle har forskellige grunde til at komme, men alle vil super gerne lære spansk, så er det rigtig hyggeligt. Så lige da vi kom, fik vi noget mad. Noget af det var sådan, kunne man godt have fået i Danmark, og noget var sådan, det havde aldrig sket i Danmark i hvert fald, som for eksempel vores forret. Ikke sådan en lille tallerken med noget salatblad, og så 2 æg, sådan 2 kogte æg over, som så var bare overtrukket i Thousand Island dressing. Sådan, altså, man kunne slet ikke se ægget, så det var lidt sjovt, men det smagte faktisk meget godt. Men det er noget, jeg ligesom har fundet ud af, at de spiser meget æg hernede eller hvad. Så til hovedret fik vi sådan noget kylling med ris, så det var meget normalt. Og så til dessert fik vi sådan noget mango, der lå i sådan noget sjovt olie noget. Ja. Og så senere var der også en lille præsentation. Og så fik vi aftensmad. Hvad lavede vi mere? Altså, vi gik jo tidligt fra aftensmad, fordi vi Ja. sad halvt om. Vi var så trætte, det var helt sindssygt. Vi havde næsten ikke sovet på den der 14 timers tur mellem Paris og Santiago. Fordi, ja. Det er ikke nemt at sove i en flyver. Nej, det er virkelig svært at sove i en flyver, så vi var virkelig, virkelig trætte. Både helt da vi landede, og så var der også for virkelig stor tidsforskel, så vi var helt døde. Så vi fik lov til at gå lidt før fra middagsbordet, og så gjorde vi bare her, fordi der ligger en restaurant lige ved, hvor man også kan se udsigten. Og så gik vi bare hjem, og så vi bare sovet hele natten og lidt ekstra til. Og så nu er vi så vågnet op igen. Nu er det lørdag, og så vil jeg lave en lille blog senere. Jeg har lavet en masse videoer, men dem vil jeg så lige klippe sammen, sådan videoer fra turen, hvor vi snakker, mig og jeg er udvekslingsstudenter, snakker lidt om vores forventninger og sådan ting. Men dem vil jeg lige klippe sammen senere, og så vil jeg lægge den ind. Jeg savner jer alle sammen. Okay. Hvordan stopper And I man? miss all of them.